Thank you. Min besøg fra World er af Mathias Skelmose, som er cykelrytter på Trek Sigafredo. Velkommen til. Tusind tak. Du er en rigtig julemus, kan jeg se på din trøje. Ja, jeg fik jo at vide, at der var dresscode, så måtte jeg hellere <laughs> klemme mig pænt på. Ikke? Og det er den eneste juletrøje, du har af Mariah Carey med All I Want. Nej, nej, altså det, det, var det, eller morfars julesweater, så var den her lidt mere hip, ikke? Ja. Så, øh, så blev det den. Du har øh, godt gang i din karriere. Det har du haft i nogle år. Øhm, Mattia og jeg, vi sad lige og diskuterede, om man kunne kalde det her for din gennembrudssæson, eller om du selv ville mene, at dit gennembrud kom tidligere, måske i 2021. Hvad tænker du selv? Det er faktisk sjovt, at I siger det, fordi at nu så jeg vandt en award på feltet, om jeg var årets gennembrud, og jeg har slet ikke synes, at jeg har haft et gennembrud. så, altså, jeg, jeg synes stadig, at mit gennembrud venter i fremtiden. Altså, jeg har haft en god sæson, men det er ikke fordi, jeg har vundet et stort løb eller noget. Så det, altså, jeg, jeg, tror, at mit gennembrud først kommer forhåbentlig næste år. Når du siger, at du ikke har vundet et stort løb, altså Luxembourg... Hvor... Så du stort. Det er jo stort, men det er ikke et World tour Det er ikke en Grand Tour etape. Altså, men, altså, det er jo stort, og jeg har også kørt stærkt i, i mange løb. Men til altså, lige kom det helt store resultat. Ja. Altså, måske hvis jeg havde fået den medalje til VM, havde det været et gennembrud. Men det gjorde jeg ikke, og det, det, det er sådan et resultat, jeg synes, der mangler. Men der er måske også forskel på, når man betragter rytterne, enten som sportsdirektør eller kommentator, som du gør med, at siger, når man så er rytter, fordi når man betragter jer, så ser man jo, at potentialet er der, vi kan se, at han kører sådan her og sådan her, det er gennembruddet. Øh, og det er måske lidt anderledes, når man er rytter, eller hvad? Ja, yeah, det er det. det. Jeg tror, det er, som Mathias han siger, at øh, man har jo tårnhøje ambitioner, og man drømmer om den helt store sejr. Øhm, og så, øh, jamen det kan næsten ikke blive stort nok. Så der vil man sådan helt automatisk tænke, at Luxembourg rundt, jamen det er jo bare et skridt på vejen. Øh, men gennembruddet, det har jeg stadig til gode. Sidder du tilbage med en følelse af at være decideret skuffet over din sæson? Nej, på ingen måde. Jeg er super glad, og det er gået over al forventning. Okay. Det er bare ikke øh, et gennembrud. Altså, jeg vil også sige, at selvom jeg havde haft en dårlig sæson, og så havde fået en større sejr, så havde det måske stadig været et gennembrud. Men jeg synes, der mangler den her store sejr, for ligesom at bekræfte potentialet på den helt store scene. Øh, før jeg ligesom kan kalde det et gennembrud. Men du har gjort, hvad du ligesom forventede af dig selv, Nej, og mere jeg... til? Over, over forventning, helt ja, ja, klart. Ja. Ja, ja. Okay, hmm. så du er tilfreds? Ja, jeg, jeg er meget og så kan jeg jo ikke lade være med at spørge, hvad er dine sådan realistiske forventninger til dig selv i næste sæson? Altså, jeg synes, fra sidste år til i år har jeg taget et meget naturligt skridt ved at, at, performe i mindre løb til at performe i, i sådan anden divisionsløb, som pro series løb. Og jeg, det håber jeg så at tage det næste naturlige skridt ved, at det så bliver ugelange etabler på World hvor jeg ligesom kan begynde at, at performe godt i. Um, og det, det er det, jeg tror på og, håber, at jeg kan gøre næste år. Du stillede op i din første Grand Tour, Giroen, i år. Hvad gav det dig at køre Giroen? Det, det, det gjorde, at jeg kunne performe så godt resten af sæsonen. Um, jeg, jeg, kom ind i Giroen, og jeg havde ikke rigtig fundet ud af, hvad det var, jeg havde gjort forkert. Men et eller andet var gjort forkert. Og det gjorde, at jeg led som et svin hver dag og skulle kæmpe. Lige snart fra vi ramte talen, så var jeg hver dag bare en overlevelse. Og det gjorde også for mig, at uanset om jeg havde og dårlige dage i andre løb, så vidste jeg altid, at jeg altid haft det hårdere i Gio'en, så det skulle nok blive okay. Um, og det, det gav mig ligesom sådan en uh, mental overhånd i forhold til mange andre, tror jeg. Altså nu er der jo mange, der kører Grand Tour, men jeg ved ikke, hvor mange, der kører igennem, uden at overhovedet kunne noget nogen som helst dage. Altså, det var en meget forfærdelig følelse. Um, og det, var du ved at give op? Nej, altså jeg var ikke ved at give op. Uh, der, var, der var nogle dage, der var sværere end andre. Uh, men øh, jeg var aldrig den første, der blev sat, så det hjalp også på det. men det der med aldrig at have nogen succeser, det, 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 var svært. Så tre uger lidt øh, lang tid? Ja, altså jeg vil sige, det godt, at altså, hvis vi ikke havde haft en ny før, tror jeg, skulle det godt være, at jeg, jeg, var stået af. Men jeg havde hele tiden den mål i hovedet, at jeg bare skulle igennem, fordi at jeg vidste, at jeg ville blive bedre, at jeg kom igennem. Men prøv lige at forklare til en, der aldrig selv har cyklet, hvordan man kan tro, at man skal køre klasse mange, men så kan ender med, at, det, altså, at man lider som et svin hver dag. Hvad, altså, er det fordi, man har kigget forkert på sine tal, eller er det fordi, at man ikke kan forudse, hvor hårdt et løb bliver? Eller? Jamen, jeg tror, jeg jeg går ind til det, til noget, jeg aldrig har prøvet før. Og så har jeg en forventning om, hvad jeg selv kan, og hvordan det bliver. Og så er jeg måske trænet lidt for hårdt. Og det, det, det finder jeg først ud af, når jeg rent faktisk rammer G1. Um, er det, det, det så altså lige snart du træner for hårdt, så, så der er der ikke nogen vej tilbage. Du kan ikke restituere, når du kører så mange dage, um, så er det bare at komme igennem. Og altså, du, du kan bare ikke performe, og så altså, tror jeg bare, at, at vi lavede nogle fejl i optakten, og jeg måske stressede mig selv for meget mentalt, uh, uden at vide det, fordi jeg aldrig havde prøvet det før. Og så finder jeg så ud af, når vi kommer derind, at det kunne ikke lade sig gøre, det jeg havde håbet på. Altså, generelt, der uh, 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 har jeg et meget dårligt forhold til Italien. Altså, den her Gio gjorde det ikke bedre. <laughs> hvorfor det? Jeg, jeg ved det ikke. Jeg har bare aldrig kunne køre gode cykeløb i Italien. Også, altså, jeg en dårlig Gio, og, og jeg må stå af Lombardiet efter 90 kilometer, fordi jeg bare havde det så dårligt. Ikke? Altså, jeg kan ikke forklare, hvorfor. Men... Er det sådan noget at cykelrytter overtro? Nej, jeg, jeg ved ikke. Årh, altså, oh, det er lidt... Øh... Det er der nok, ikke? Men altså, der er bare altså, når det bare gang på gang, der aldrig flasker sig i Italien, som bare heller ikke lyst til at køre der. Altså, ligesom <laughs> hvis man bliver smidt ud i klassikerne, og, og, du, bare aldrig kan finde ud af det, så, så gider du bare ikke at køre det. Altså, jeg håber, at det vinder en dag, men, men lige nu ser jeg frem til de andre Grand Tours i hvert fald. Havde du da også sådan med et løb, eller et land, eller et eller andet sådan et forbandet løb? Æh... jeg ja, hvor det bare aldrig gik godt. Ja, yeah, Polen. <laughs> det er Det er lidt et forbandet løb, tror jeg. Der er mange der er være enige ikke? om. Ja, øh, ja, på flere måder. Men ja, det er jo sådan en, en, en form for forbandelse, ikke? Og man hjælper den lidt på vej, øh, hvis det, det. Vi, det kan vel altså, også være selvforstærkende på en eller anden måde, hvis man fortæller sig selv, Italien er bare, Ja, det er bare lort, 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 og man mm -hmm. går der til sportstykket og siger, "Jeg skal aldrig tilbage." <laughs> det det. Og så tror holdet også på det, og han skal aldrig tilbage. Og de sidder der og diskuterer på holdledermøderne og sådan ja. noget, ikke? Men altså, jeg tror i virkeligheden, at det er et løb, der på papiret egner dig ret, ret godt, ikke? Altså, men man skal også lige finde sin vej, og hvert et cykeløb er aldrig det samme. Shion øh, er, bliver kørt på en anden måde end, end well Øh, det, Stigningerne er lidt mere skrappe, og vejret er lidt dårligere måske, øh, så man skal lige vende sig til, de der, til de der ting, men der ligger også meget i forberedelsen, og på et eller andet tidspunkt, så, så knækker man koden, hvis man bliver ved. Ikke? og Du har så mange år foran dig. Hvordan har du det på track lige nu? Altså, jeg, jeg elsker det. Altså, jeg, jeg holder virkelig meget af det, og jeg tror ikke, der er mange World to hold hvor at så unge rytter vil få så mange chancer, som jeg har fået. Øh, altså, så, så leverer jeg selvfølgelig også, men de stoler rigtig meget på mig og det, det, det er jeg rigtig glad for. Det betyder rigtig meget for nogle rytter, at, at holde og stoler på en også. Når man har de her nedture, som jeg for eksempel havde i Gio'en, at de så stadig stoler på en bagefter og tror på, at der ligesom var noget galt, som man kan finde løsningen på. Og det har de lidt gjort fra start, har de ikke det, troet på dig? Jo, de har altså, de har altid troet på mig også, lige fra jeg kom ind. Ikke? Altså, mm. så, jeg har fået lidt flere chancer i år, efter at jeg vi sidste år, og, og jeg føler, at jeg griber på de chancer, jeg får. Um, så jeg, jeg håber selvfølgelig, at det fortsætter sådan, og at jeg kan udvikle mig til at være, være en stjerne på holdet. Du har, du har forbedret din enkel i hvert fald hvis man, hvis man kigger på Danmarksmesterskaberne. Hvad har du gjort for at blive bedre på den front? Nå, altså, jeg tror bare at det er en naturlig styrke. Altså, jeg, jeg blev aldrig rigtig gode venner med enkeltstartcyklen sidste år, og, øh, i år har vi ændret nogle ting på cyklen. Uh, ikke ikke sådan aerodynamisk, men mere sådan, var uh, jeg, jeg har fået længere pedalarm på. Og det ved jeg godt, det lyder super underligt, men det har givet mig super meget. Uh, det bliver du nødt til lige at forklare for en Altså, der er jo normalt, vil der være 170 mm, 172,5 mm, og 175, mm, så ligesom generelt det standard at køre med. Og helt sidste år, eller indtil Luxembourg rundt, der kørte jeg 170 mm arme på min T-cykel. Og det ændrede sig til 172,5 mm, før Luxembourg sidste år. Og det har bare sat gang i. Altså, jeg har bare følt, at jeg kunne træde meget mere og føle mig meget mere tilpas på cyklen. Og det, det har der hjulpet helt sindssygt. Og så har jeg bare fået en, en naturlig styrke efter Gio'en, som også altså god form øh, er altid sikker. Så, øh, så det er ikke ja. sådan, at du har sådan nørdet din position og aerodynamik og sådan noget? Jo, jeg holder og begyndt at gå mere op i det. Og, okay. og begyndt at udvikle mere på det. Vi har været meget bagud, og, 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 og den og, cykel den vi kørte på i ja, første halvdel af sidste år, var, var meget gammel. Ikke? Øhm, og den er også kommet en ny med, at, og enkelt start er bare en disciplin, hvor at, udstyr gælder allermest. Altså man kan virkelig få en middelmodig rytter til at være i toprytter ved at ændre udstyret. Øhm, og det, det, altså, det har vi gjort meget godt. Øh, og, ja, jeg tror, vi, vi er tæt på at være med de bedste i det kapløb lige nu i hvert fald. Hvis vi kigger frem mod 2023, vi er lidt uh, inde på det. Italien er forbandet. Du drømmer dig måske ikke lige frem tilbage til Giroen på den måde. Men du, vil jo, altså, du er jo etabeløbsrytter og vil gerne køre de her Grand Tours. Er det turen, der er i sigte for dig? Ja, jeg, jeg håber at køre turen. Altså, der, der er noget, der skal på plads. Og og, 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 lige nu som masser kørende, så, har holdet også brug for fuld support til ham i de, de Grand Tours, han kører. Men jeg håber at få lov til at køre, at køre, turen næste år. Mads han bærer jo på Giroen faktisk, så måske er der gode chancer. Hvad er det, der skal på plads, før du ved, om du kan? Nej, altså jeg tror, at Mads har fundet ud af, at der er rigtig god succes. Han har rigtig stor succes ved at køre to Grand Tours. Mm. Øhm, og, altså, jeg ved ikke, om det bliver turen eller Vueltaen, well men jeg regner med, at han kører en ekstra. Så jeg tror også, hvis han kører turen, han vil have mig med. Øh, altså, jeg tror, der er mange ting også. Altså, det er jo ikke sikkert, at jeg får lov til at køre turen, selvom jeg gerne vil køre turen. Sportssektoren kan også være enig i det. Øhm, og det, det, er noget, vi skal finde ud af på her på december Okay. Man kunne man ikke forestille sig dig lidt som sådan en øh, sådan fri rolle, når du selvfølgelig hjælper til i, på de etaper, hvor, hvor Mads han, han kan vinde? Men... Det, det, det vil jeg håbe på. Altså, det er det, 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 jeg... Jeg håber på, at sker, og, og ligesom, at vi får fremlagt, at, at det er sådan, det bliver. Ikke? Altså, selvfølgelig skal, skal Mads have alt altså brug for, fordi han er en kæmpe stjerne, og han er nok vores bedste chance for at vinde og um, uh, men, men jeg håber at ligesom kunne, kunne få lov til at altså, have en bedre tur mm. eller Vuelta, end jeg havde en Giro sidste år. Jeg har hørt, Kim Andersen er lidt lun på, at du skal være Ardenner-rytter. Hvad tænker du selv om det? Jo, altså, jeg synes, at den var rigtig fed sidste år. Altså, hvis man ser bort fra mit støt Lies, altså, så synes jeg, det er rigtig fedt, og vi kører også Wallonien rundt i det område. Jeg synes, det er et mega fedt område at køre cykelløb i, og det skaber nogle rigtig fede cykeløb. Øh, og det er også det, det skaber cykeløb, som jeg rigtig godt kan lide at køre, hvor det handler rigtig meget om at holde sig fremme på de rigtige tidspunkter og sådan noget. Øhm, og jeg tror også, at øh, min når, når Kim siger, at jeg skal være den, her rytter, så, så udelukker det ikke, at jeg også skal køre Grand Tours. Altså, Altså for eksempel sådan en klassisk turprogram kunne se ud som om man skulle køre top første gang i Ardennerne, og så igen til turen, ikke? det er sådan noget, jeg også håber, jeg kan blive, og det er også det, jeg tænker, Kim mener, når han siger, at den der rytter. Ja. Så det er også noget, der giver mening i dit hoved? Ja, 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 100 procent. Hvordan har du det med at kvise, Mathias? Mm, vi kviser alt. Ja, klar. Okay, okay, du er skide klar. Du er ikke bange. Nej, det er godt. Nej, nej og det, er godt. På den Jamen, det er Ja, det er cykelrytter, de har også den der vindermentalitet. Ja. Og det er ja. godt, ikke? I skal skifte til at nævne en dansk rytter, som har været på podiet i Tour of Luxembourg, som du også vandt i år. Øhm, og den første mm -hmm. til at sige et forkert navn, taber. Mathias har lov til at starte. Så siger jeg Mati selv? Det er rigtigt. Hvad siger du, Mati? Jakob Fuglsang. Korrekt. Så siger Kim Andersen. Det er også korrekt. Han bliver nummer tre i 1983, kan jeg sige. Der er mange. Så kom med dem. <laughs> <Ja. laughs> øh, jo. Øh, Jørgen Bo Petersen. Ja. Kan du opstille? <laughs> altså ikke, at du mister de dit rigtige svar. Det må være sådan noget... Øh, 2002, 3 stykker. Et. 2001, tæt på. Ja. Det siger jeg mig selv. Det var jeg lidt sådan, hvorfor er der ikke ja, ingen, der har ja, er, Det er ja, meget ja, oplagt, ja. men okay. Mm. Yes, det er jo selvfølgelig rigtigt. Matti, og det er jo podium, vi snakker her. Jamen, jeg har også stået tørst. <laughs> ja. <laughs> Så er det bare spredt havl, ikke? Ja. ja. Øhm. Bak har vundet en etape. Havde den gule trøje. Kæmpe gennembrud. Øh, uh, Morten Sonne? Nej. Nej. Og det er vel så... Ja, så har du vundet. Rigtig godt klaret, Mathias Gjælmose. Så kan du quizze med... Hvor ikke Mathias er den? Jo, ja, det er lige før, ja. men altså, han, har, han har rigtig mange. Man skulle tro, han havde øvet sig, ikke? Men... Ja, ja. Ja, så kan du quizze med enten dine kollegaer fra Trek, eller med din familie. Det er jeg lyst til. Ja, og øh, tusind tak fordi du kom, og held og lykke med at høre en masse Mariah Carey <laughs> resten af julen. Jamen, tusind tak fordi jeg måtte komme.